Det mest spændende med at have gået på HA Almen er egentlig den brede tilgang, man får til så mange ulike fag. Jeg tror, at især HA Almen åbner op for rigtig meget. Du opnår en måde at tænke analytisk på i forhold til mange forskellige ting. Jeg synes, det har været lidt hårdt at vende sig til, at der har været så mange eksamener i forhold til, hvor få der var i gymnasiet. En typisk dag på HA Almen, den starter kl. 8, og så slutter den klokken mellem 13.30 og 16. Det er ikke like let da, som på gymnasiet. Det er mye vanskeligere fag, mange flere eksamener, og det vil ikke alltid gå så bra, som man kanskje forventet. Det, der overraskede mig mest fagligt, det var, at der var rigtig meget matematik, og der er rigtig meget matematik, som du har i hånden. Jeg synes faktisk, de fleste fag, som vi har haft indtil videre, har været rigtig spændende, fordi at man får lov til at dykke ned i noget, som man egentlig ikke kender super godt. Rigtig mange frygter statistik, inden de starter, og jeg endte faktisk med at synes, at det var ret interessant, fordi man arbejder med det så intensivt. Inden man starter på HA Almen, så skal man gøre sig klar over, at der er rigtig mange eksamener, og det er et rigtig bredt pensum, og du kommer med al sandsynlighed forbi nogle ting, du ikke synes særlig godt om. Så der er det bare vigtigt at tænke på, som jeg har måttet sige til mig selv mange gange da, i løbet af de tre årene, at du er ikke alene om at det gik lidt dårligt, eller at du synes, det er super vanskeligt. Så der er nogen, der godt kan lide finansiering, så der er nogen, der godt kan lide regnskab, og så er der nogen, der godt kan lide organisation og kommunikation og afsætning. Så det er meget alt efter ens interesser, det interessedrevet studie. Jeg blev lidt overrasket over, hvor meget selvstudie der egentlig er, på, når du starter på universitetet, men jeg synes, at man, hvis man har en god studiegruppe eller nogle gode venner, så kan man gøre det meget grupperelevant, i stedet for at man sidder helt alene hele tiden, og det har hjulpet mig rigtig meget. Det store spørgsmål er jo ofte, hvad man har lyst til at gøre efter studiet. Det jeg også har likt med Almen er igen det der, at man har fået prøvet så mange forskellige retninger. Så det giver lidt sådan, det hjælper dig lidt at vælge retning. Jeg havde en forventning til uddannelsen om, at jeg ville komme ud på den anden side og have lært rigtig meget, men også har fået rigtig mange gode venskaber med i bagagen, og det synes jeg allerede er godt på vej.